Okay, så nu skal vi prøve at spille Peter Anker en gang. Og det er, at vi bruger den tone H, som vi hoppede til at begynde med. Og på noden, der vil den se sådan her ud. Okay? Det er den højst beliggende tone af den. Den ligger højt op. Den ligger i midten i nodesystemet. Okay, prøv at spille H. Godt. Så gør vi det med skiftevis med fingrene. Godt. Og tommelfingeren hviler på her. Godt. Så spiller vi sammen. Og du må godt synge med, når det er, som vi spiller Peter Anker. Du skal gøre ligesom da du hoppede derhen, da vi hoppede Peter Anker. Så jeg tæller en gang for, og så spiller vi sammen. Jeg tæller 1, 2, 3, 4. Hvem er det, der banker? Det er Peter Anker. Hvem er det, der lukker op? Det er Peter Sukkertop. Hvem er det, der kommer ind? Det er Peter Slikkebrug. Godt så, skide godt. Så er det nemlig det. Det var det, du har overført nu fra dengang du stod op på noget og hoppede. Det spiller vi nu, den rytme på strengene, ikke på guitaren.